Det her er den formative dokumentarform, som er fra 1980'erne. Og det ligger mere vægt på betydningen. Og det er en subjektiv størrelse. Og formålet det er at problematisere de generelle processer, som er på spil i samfundet. Og det prøver mere det prøver ikke at overtale tilskueren, men mere til at henvende sig til det emotionelle og det personlige. Og den prøver også sådan at vise, at verden den er mere end det visuelle indtryk. Okay, så er der den interaktive model, som blandt andet er noget, Michael Moore er sindssygt glad for. Og det er, hvor at man gør opmærksom på, at det er en mand, der laver den her dokumentar. Og han gør opmærksom på, at han går ud, og hvor han får den information, han bruger, i stedet for at han bare går ind og fortæller om den. Hold din kæft. Går ind og fortæller om noget, men man ser ham ligesom finde ud af det, han ved. Og derfor så er det også en måde at få det til at virke mere realistisk, eller mere folk tror mere på det. Fordi at de ligesom ser, hvor informationen kommer fra. Kan du følge mig? Det vi kan se her også, det er Jørgen. Og han er det glade. Sådan det. Okay, så er der den observerende dokumentarform. Den er fra 1960'erne. Det er, hvor man er fluen på væggen. Det er et vindue ind til verden. Man optager bare, hvad der sker, intet planlagt. Man bruger ikke interviews, og man lægger ikke musik hen over klippene. Det er så, man bare går ind et sted, stiller et kamera, og så lader man det bare filme, hvad personerne nu vil gøre, hvis kameraet heller ikke var der. Ja. Okay, så har vi den forklarende, og der har vi med en altvidende fortæller at gøre, som skal forklare om den her dokumentar. Og i og med, at det oftest er en voiceover, så har vi ofte en fortæller, som faktisk er vigtigere end billederne. Fordi at hans fortælling billederne er et belæg for, hvad han siger. Så på den måde så bliver han faktisk, han får noget højere status. Ja, og så er det super dejligt. Yes, jeg har den refleksive form, hvilket også er en form, der er typisk for 80'erne. Og den handler om selve det at lave dokumentarfilm frem for det, en dokumentarfilm normalt vil vise. Og det er ligesom formålet ved det, det er at finde en virkeligheds, sådan der problematiserer virkelighedsgengivelsen, og det vil ligesom kigge på det, der rent faktisk sker bag kulisserne for dokumentarfilm frem for det, som selve dokumentarfilm normalt prøver at vise.